Dette er historien om et fortryllende sted, jeg kendte engang. Tiden, det var starten af 80'erne, og i hjertet af København lå natklubben Madame Arthur. Lige så snart jeg fik det på, og lige så snart det kørte, og jeg havde stiletterne på, så var jeg en anden, og jeg nød det. Madame Arthur var en del af ens liv, altså en del af ens blod. Det var jo som at træde ind i en Fellini-film, altså, og det var glæde, og det var champagnepropper, og der var fest, og der var dragshows, og der var super, super stemme. Det var, jamen, en champagneprop, der sprang. Det er Madame Arthur. Bang! Og lige pludselig, så kom tømmermændene. På Madame Arthur levede vi alle vores vildeste drømme ud. Sammen var vi en stor lykkelig familie, indtil en ukendt sygdom pludselig ændrede alt. Alt det, som vi indeholdt, som hed, vi skulle være unge og smukke og på toppen og det hele, det blev flået af os. Man kastede sig ud i det ene projekt efter det andet, uden at tænke over konsekvenserne. Og lige pludselig så stod konsekvenserne lige i fjæset på os, fordi konsekvensen var, hvis ikke du tænkte om, så døde du. Døden var der for os hele tiden. Vi var ikke bange for den. Vi var rædselsslagne for den. Jeg var 16 år første gang, jeg blev taget med på Madame Arthur. Jeg var lige flyttet hjemmefra og syntes, verden var et stort og ukendt sted. Indtil den dag, jeg trådte ind ad døren på Madame Arthur. Den aften kom til at ændre mit liv. Kom, det er meget nemmere, hvis jeg tager jer med tilbage til den gang. Så kan I også møde de fantastiske venner, jeg fik derinde. Jeg var en ung knøs på 13 år fra Vanløse. Som alle bøssers drøm var i praktik som frisør. Hos Stur, hvor min søster arbejdede. Og så er det sådan noget, hver fredag, så går man ud. Gør man åbenbart. Og jeg fik jo så også at komme med som praktikant. Jeg var, ja, hvad har jeg været? Jeg har været 17-18 år dengang. Og jeg kedede mig lidt i Aarhus, hvor jeg kom fra. Og storbyen, den dragede mig. Jeg var en ung fyr, som var kommet i puberteten, og var 17 år og skulle opleve nogle ting. Og boede jeg på Slund. Og skilte mig lidt ud, må man sige. Jeg startede med at komme op på Madame Arthur i sommeren 1980. Og kan huske, at jeg havde en barndomsven, som var et par år ældre end mig. Jeg var 15 på det tidspunkt, og han havde så fundet ud af, at han var til fyre, så han spurgte mig, om ikke jeg ville med ind. Han havde været inde på det her fuldstændig fantastiske sted inde i København. Madame Arthur lå lige bag Rådhuspladsen, lige bag ved Lureblæserne. Og jeg turde simpelthen ikke at gå ind på det her sted her, fordi det var simpelthen for, jeg ved ikke, hvad jeg havde i hovedet, at folk måske hang i kæder på væggene og alt muligt andet, men ind det skulle jeg i hvert fald. Det var, vil jeg sige, et kulturschok. For jeg var 17 år, og måtte for det første slet ikke komme der, fordi man skulle være 18 dengang. Det næste kulturschok, det var, at det kostede 50 kroner. Og så blev man lukket ind og gik op af trappen og kom ind i det forjættede land. Altså, lokalet var ligesom uendeligt. Når man kom ind, så kom man ind i evigheden. Og man kommer ind og tænker, hvad er det for et besynderligt sted? Og det første, jeg ser, det er simpelthen to mænd, der står og kysser hinanden. Og jeg tænker, hvad er det her? Må man det? Det var jo virkelig, det var jo lidt ligesom at komme ind i sådan en eventyrverden. Gik alene ind i en ny verden. Selvom man havde venner med, så var det ens eget.